Øj, de er flotte, mand. Og store. Sæt på knald på, mand. Øj. Ja, det gør det. Jeg glæder mig sindssygt også meget, mand. Øj, shit, mand. Yes. Ja, det er det. Yes. Jeg trækker selv op i vandet, ikke? Op i vandet. Og lander hovedet ned, og lander lige mere det. Den ligger altså inde der. Ja, det er et øjeblik, jeg har lige fået et chok. Det går et øjeblik, så. Ja, det er en hård bane. Ej, der ligger en dernede foran. Ja, den kommer lige om lidt. Var det det? Der var en der. Ja, men jeg så også godt, der var en derude et eller andet sted, men den er væk nu. Ja, den svømmer der. Så er der ikke flere, vel? Hvordan tager man den? Jeg har lige fat i vej, Simon. Så kan de gå ned med hånden. Det gør du meget. Hvorfor tager du ikke en med hjem? Det må man ikke. Man skal fange den med stangen. Det er til det søm. Gå lige med, Simon. Og der er koker. Der var ikke flere, eller hvad? Og man kan også bare se muslingerne på. Hvorfor skal man fange den med stangen?